Lokomotivværkstedet på Otto Busses Vej tæt ved Fisketorvet i København, det er de perfekte rammer til en motorcykeludstilling. Og det er den her weekend, der er MC-messe i Lokomotivværkstedet, hvor man kan se masser af fede motorcykler. Der er udstyr repræsenteret her. Man kan bestille MC-rejser, og man kan tale med alle mulige, der er vildt interesseret i motorcykler. Kigger du også indenfor?